Godmorgen til dig, Rune Klan. Hej, vi står tæt, siger. Vi står så tæt. Jeg står nærmest oven i dig her. En storm i det fjerne ruller ind en trampen i marken i dit sind. Jamen, det er også lidt sørgeligt, men faktisk er det en positiv sang, fordi den handler om at tage rigtig negative situationer, og det her med, når alt ligesom går galt, og man virkelig står på nul, ikke? Og så ligesom få det vendt til noget positivt. Nu skal vi faktisk tale meget om 90'erne i dag. Ja. Og der havde jeg for eksempel sådan noget fjerhår, der bukkede ud her bag ørerne. Kelly-hår. Hvis det her er en retning, der bliver stukket ud, så er der jo bare mange gode år i Signe Svendsen og band endnu. Føles det meget pænere end det her? Nej, det gør det altså ikke. Jeg er meget glad for de her ord, det vil jeg sige. Er du klar til at se det? Ja. Nej. Min Brandon-dukke. Så du holder dig under på, at døden vi kæmpede mod gulvet, men det er uundgåeligt. Hvor går man hen, når alt er galt? Når man har mistet alt. Det sekunder. Det var meget moderne at være mulat. Ja, det var meget moderne. Så hvis man ikke var mulat, så var man ikke noget. Så blev man nødt til at tage sådan en trippeltur i sol hver fredag. Er det dine venner fra Helsing, du er med? Nej, hvad er det for noget? Ej, så slem er indavlen ikke endnu. Et zombieløb. Ja. Og så havde jeg dreadlocks. Ja. Ja, rigtig mange ja, dage. og det var et rigtig godt tidspunkt at være tyk på. Hvis du er en mand, du er single, og du er til med homoseksuel, så kan det med at få et barn godt være en lille smule svært. Og så sagde Mads, hvad siger du så, hvis jeg siger, at jeg havde overvejet at spørge dig? Og så var det jo sådan en lille game changer. Og så gik vi i Frederiksberg Have næste dag og snakkede om noget, man jo aldrig har prøvet at snakke om før på den måde. Selvom vi har kendt hinanden længe, var det jo ikke sådan nogle ting, vi havde vendt. Og ja, hvad er det så? 2 måneder efter var jeg gravid. Brystværnet sprænger, slår det af. De kommer fra kælderen, og de tager tordene brager. Og så er du også farvekoordineret. Det takker vi for, at du ligesom har, du ved, lige set fjernsyn hjemme og tænkt, hvad har de på? Ja, og så tager det på. Jamen, jeg tager en helt garderobe med, så jeg først kan se det her. Ja. Der er noget papirarbejde, som giver mening, fordi det viser vi den rigtige vej, om resultaterne de bliver opnået. Vi har cyklet faktisk kongetappen her i Post Danmark rundt, og der var det 32 grader. Det synes jeg faktisk var rigeligt. Se her, så har man sæt, man kan skifte med Brandon. Nej, beachwear. Ja, Undskyld, der- er det en dukke, du rigtig har haft? Hvorfor? Hvad var det med det? Jamen, det kommer vi til. Nå? Det ved du bare. Nu forstår jeg. Teaser. Hæft, det er godt fjernsyn, det er. Ja, det er det. Pissegodt.